7. afsnit af Lego Masters er nu blevet vist. Det var semifinalen, og inden jeg går i gang med at vise byggevejledninger, som jeg har til jer, så jeg er jo ikke den eneste, der laver byggevejledninger. For eksempel har Jonas fra Hold Jonas og Marvin lavet den her meget søde UFO, som vi talte om i vores stream her i lørdags. Han har også lavet andre byggevejledninger, så jeg sender et link til hans Instagram i videobeskrivelsen nedenfor. De to byggevejledninger, jeg har til jer i dag, det er... Den ene, det er den her lille flyvemaskine, som nok skal køre den her vej. Den bliver kørt via et håndsving her, men man kan også sætte en motor i den, i stedet så den kører på motor. Man kan også tage flyveren af, så den flyver afsted. Og i byggevejledningen kan I skifte farve, så den er blå i stedet for rød, eller i hvilket som helst anden farve, som I har klodserne til. Den anden, lidt større byggevejledning, det er... Det år, I så oven på toppen af de store bjerg, vi havde bygget. For vi havde 12 motoriserede funktioner, og den fedeste motoriserede funktion, synes jeg nu, er året oven på toppen. Det er drevet af den her vindmølle-agtige ting, som kører rundt ovenpå. Så er der en pumpe i den ene side, som laver vindenergi om til lufttryk. Og sidst men ikke mindst, har vi vores året. Jeg vil gerne have haft år til at spille med tangenterne i byggeriet, vi havde, men desværre havde vi ikke tid til det. Jeg sidder og drejer den her med et håndsving, men ligesom flyveren kan man også sætte en motor ind i den i stedet. Så ja, det var det, jeg havde til jer den her uge. Jeg håber, I ser med i næste uge, hvor det er finale uge.